Hvis vi bliver for balladen ind, er du sød at åbne begge døre? Hvis vi bliver angrebet, ja. Så skal vi bare ud. Det skal lige have spadet siderne af. Ja, så skal jeg hoppe ned. Det er det. Når, hvis vi ikke når ud og bussen bliver angrebet og dørene er åbne, så rykker vi ud. Okay? Ja, det er en aftale. Ja, aftale. Og vi stormer lortet, hvis vores bus bliver angrebet. Ja, fandme eller mand. Så rykker vi ud og forsvarer. Ja. Hørt. Ja, bussen skal sgu genbringes. Firstly, there was one asking you I don't see any logic in that. Så laver en move. Det virker ikke helt som om, de har styr på noget. Så kommer vi sådan. Ja. Giv den peber og sluk den ihjel med stavene. Har de et guns, eller hvad er de panser? Ja, brug den der, mand. Knibler, peber, eller giv os pistolen, så skal vi sgu nok skyde den. Jeg føler sig lidt. Jeg føler sig lidt fremme inde i. Fuck you too! Jeg er bare blevet siddende der. Så går det godt. Hvis man kan blive visiteret. Ah, the Somalian scum. Fucking, Yeah, you too, man. You can tell he's got a floating face. Raindrop, hey! Jeg kan ikke se alle det problemer med at få folk væk. De kan bare begynde at skyde væk. Bare skyde op i luften, så skal de gå nok leve. Skyde efter dem, for den sags skyld. Fuck your mama, man. Fucking perker, man. Fuck din luder profet, man. Come back. Fuck off. Bloody cunts. Fuck yeah! Woo! Der er nogen, der hopper foran bussen, bare kører mig ned, mand. Come on, then! Fuck yeah! Kom! Ærkersvin, mand. Så kom der herhen. De springer sig i luften, mand. Ja, lige kom lidt tilbage. Prøv. Det er dumt at løbe ud nu. Vi skal kasse og sætte den op på ruden. Fucking polisen skyder den. Alle så testen dog, de er bare sorte, mand. Fucking luder, mand. For jo længere tid vi har, jeg troede, vi skudde den her bus igennem. Og prøv, hvis vi går ud nu, så bliver vi alle sådan noget andet. Flot, brother. Svendsen. Ja, det er godt. Så kom. Ja, fuck din mor, mand. Jeg smører alle sammen luder, mand. Lige ud, landet ud igennem benet. Det har jeg lige gjort, jeg lige kastet en dumme. Det var nervøst sådan der, det var nervøst. Hvorfor fanden kører han ikke, mand? Det er sgu da dumt at holde her. Altså, jo længere tid vi holder her, jo mere... Det kunne have regnet nu, da vi kørte herop mod. Du kunne have tænkt sig selv til at kigge flyven. Hvad har det? Ja, baby! Din mor er en luder! Små bæluder. Hvad er der ikke noget, der er brugbart deroppe? Ja, stop det der! Hey, I skal ikke bange på vinduerne! Lad være at provokere. Hvor langt skal jeg frem?
for helvede! Kør! Kør! Kør nu for helvede! Kør nu med jer, mand! Hvis nu er med jer, mand! Hold nu kæft, mand! Fucking luder, mand! Fuck, man! Fucking perker! No surrender! No surrender! Did you get glass in the face? I don't have time to fix that. This one is window. Hold kæft, de fatter jo ikke noget, de panser. Hvad siger du, Philip?